Altså det er virkelig, når Mette og jeg vil snakke om det, så er det, vores verden, det er en livsstil. Det er, vores verden er. Altså det er ikke egentlig kun seks retter, man Nej. Serverer. Altså vores verden, det er en livsstil, vi driver med, at vi har himmerigt skov, hvor vi så dyrker vores egne afgrunder. Vi beslutter der, og hvilken gølling vi bruger, hvilken vinterfødsel vi giver den, så vi dyrker de bedste råvarer til os selv. Vi bærer den ind i restauranten, hvor vi så bearbejder den på den, på den bedst mulige måde. Vi eksperimenterer med smag, konsistenser, og vi har meget fokus på selve anretningen, hvordan vi præsenterer retten. Vi præsenterer den i en restaurant, hvor vi så har den smukkeste udsigt hen over Lillebælt med Lillebæltsbroen i baggrunden. Vi er meget ops på detaljerne. Vi er meget søgende. Vi prøver at finde de perfekte.